Hej til faktisk her, og i dag sidder vi inde på den her video sammen med Andreas. Hej Andreas. Ja. Og som I nok ved, så lagde jeg en ny video i går, Darkstar PvP. Det er nok ikke i går, for ja. Men lige nu der sidder vi inde på GG PvP, og der er okay mange. Hvad er det? Jalle Game herinde. Han står lidt deroppe, hvis I kan se ham. Ejeren af GG PvP, hvis der er nogen, der ikke kender ham. Og hvis ja, GG PvP, de har fundet et map, hvis der er nogen, der skulle kende GG PvP og gå ned og se det gamle map. Ja, de åbner for ikke så lang tid siden, og der er bare nogen overalt. Så jeg kommer lige herover. Prøv se, jeg er lige bag dig. Okay, men det er PvP-server. Yes. Nok, og jeg tænker, skal vi ikke bare jump, Dresse? Jeg skal ikke. Yes, jeg jumper. Dresse, pas på, der er en diamond guy her. Han kan flygte. Der er en med godt gear herovre. Kom, vi går herover. Heroppe. Men jeg synes i hvert fald, det er et ret fedt map. Så de mapbygger, de har jo været gode. Ui, Dresse, de har godt gear her. Måske vi jagter dem sgu. Men vi passer bare lidt på. Tag ham bagfra. I'm dressing. Shit. Fuck, de har godt gear. Hvad fanden er du? Jeg er lige bag dig. Vi tager ham her. Nej, jeg dør. Jeg døde. Okay, jeg jumper igen. Og det smarte, guys, det er, man spawner simpelthen med gear. Det synes jeg er sindssygt fedt. Og ja, måske laver sådan en video, hvor jeg kommer til at sige, hvad der sker på kanalen, hvor jeg pærer lidt imens. Måske kommer det. Giv like, hvis I vil have sådan en video. Fordi at der kommer måske nogle spændende ting for jer, fordi at jeg har faktisk planlagt lidt, som der er måske en hemmelighed. Eller jo, det er en hemmelighed. Jeg ved ikke engang, om jeg har fortalt Andreas det. Har jeg fortalt dig det, Andreas? Nej, det tror jeg ikke. Ja. Okay, men det er en hemmelighed, ja. Vi skal lige flukke dem her. Men så laver jeg en video, hvor jeg kommer til at fortælle lidt eller andet om YouTube-kanalen. Og hvad der skal ske i fremtiden. Så ja, guys, det er det. Jeg lægger lige ham der. Og ja, jeg lægger... Dresse, det var dig. Sorry. Og jeg lægger selvfølgelig IP til serveren nede i beskrivelsen. Wow, der er mange. Men og så får man sådan nogle netherstars, når man dræber en. Så ja. Og den kan man så sælge i shoppen. Ja, den kan man sælge. Lige nu der har jeg 215. Jeg har ikke spillet så meget herinde. Ui, der kommer mange. Ui, jeg er low. Ja. Ja, jeg jumper igen. Men jeg synes i hvert fald, det er en rigtig fed PvP-server. Og I må huske at like den her video, hvis I gerne vil have mere PvP. Fordi jeg elsker PvP. Jeg synes også PvP-server, hvor jeg kan måske få en rank eller noget. Altså, jeg er ikke lige den bedste til PvP. Det håber jeg overlever med. Men det gør I nok. Ui, Dresse, jeg hjælper dig. Du er low. Du er rigtig low. Men ja, guys, måske er jeg sådan CSGO. Ved vi ikke helt endnu. Andreas er han ikke CSGO. Og så en af mine andre venner, jeg har optaget med i går. Og mig optaget med ham i går, han er CSGO. Måske kommer der en CSGO-video med ham. Måske gå og spille noget. Eller Competitive, eller et eller andet. Men ja, det er Jalle. Og så, men jeg synes i hvert fald, det er en rigtig fedt design. Lad os lige se. Jeg tror i hvert fald, man kan kigge, hvem mapbyggerne er. Information den vej. Ja, lad os kigge. Der kan vi se mapbyggerne. Så kan man købe King Kit. Det er godt. Assassin, det er... King Kit er det bedste. King, ja. Og så herovre, så har vi... mapbygger. Det er mapbyggerne, alle dem her. De har også været gode. Ja. Men guys, jeg tror jeg slutter den her video af. Den blev ikke så langt, det ved jeg godt. Men husk at komme ind i joinen, så var den rigtig på. Og så ses vi bare i næste video. Hej.